Fra januar 2008 er der nye regler i spil, når det gælder det gule sygesikringskort. Blandt andet er dækningen af hjemtransport dømt ude. Med et slag er det nye vilkår, der hersker. Og hos Europæiske Rejseforsikring har vi taget højde for de nye lovændringer. Så det, du mister, får du stadig hos os, når du køber en års rejseforsikring. Gå på nettet og læs mere, så er du sikret rene linjer, inden du rejser. Ja, rene linjer. Det er vigtigt. Som de eneste tilbyder vi en hjemtransportrejseforsikring i et helt år til kun 42 kroner. Ring eller klik nu.